Men det er godt at høre, at I har så ligesom en eller anden fornemmelse af, hvad gælder det er. Jeg tror faktisk ikke, at vi kommer ud om, at hvis der virkelig bliver krise i Danmark, så sker det ham. Jeg ved ikke, der var også, vi havde en berømt situation her for 15-20 år siden, som hed Gærkrisen, og det var simpelthen hen over påsken, hvor der var simpelthen en generalstræk i Danmark, og folk troede, at de aldrig nogensinde mere kunne købe gær. Af en eller anden grund, jeg tænkte, hvis der er et eller andet, der skal købe i en forretning, så må det være gær, så kan det være brød selv, og så har det et eller andet, der spiser. Så de købte gær, og jeg ved ikke, hvor mange kilotons gær. Og så var det sådan, at undervejs i krisen, så var det bare udsolgt, og det var løbet af 3 eller 4 dage, der var udsolgt alt gær i alle butikker. Så der blev fløjet gær ind fra Norge. Fordi der var jo selv ikke nogen til at køre mere, det var generalstrækket, der var ikke nogen til at køre mere gær ud i butikkerne, men vi har gær i dag, det er sådan. Et husmorbrød, hvor meget skal man bruge til for eksempel et franskbrød? Man laver sådan 600 gram. Et husmorbrød i Søren? Ja, 2 pakker. 2 pakker? En pakke? Jeg bruger en pakke 2 kilo. En pakke til 2 kilometer, ja. Det er også en halv pakke. En halv pakke? Ja, det er vi skulle lige have fat i opskriften her. Nå ja, det var sådan en anden opskriftsbog her. Men vi kan se her, hvor vi skal, der står her, der var opskriften. Der står først, skal vi lige læse her. I Matthæus kapitel 13, vers 33. Nej. Bare det noget over siden vejen. Der står her, Jesus brugte endnu et billede. Jesus elsker at tage en billede, og det er selvfølgelig også derfor, jeg har taget kirkekøkkenet med her i dag. Og det er, der står her, Jesus brugte endnu et billede. Guds rige er som den lille klump surdej, som en kvinde eller en mel, når hun skal bage brød. Surdejen gennemsyrer efterhånden det hele. Nu det brød, jeg skal bage nu her, det er ikke et surdejsbrød, men et gærrejsbrød. Så det er gær, vi bruger, det ikke surdej. Men princippet er jo det samme. At man tager lidt gær, man tager ikke, det er ikke sådan 50-50. 50% dej, 50% gær. Det er lidt ligesom sådan, hvad sker der? Er nogen, der ved, hvad der sker? Hvis man putter for meget gær i? Brødet kan falde sammen. Ja, det hæver for meget. Det hæver for meget, så falder det sammen, og så smager det elendigt. Det smager elendigt. Men så rent faktisk står det her, der stod en lille klump, og det er jo også, det her er sådan en lille klump i forhold til sin mængde. Men det er faktisk, det brød, og hvis der er nogen, der har lyst til at skrive opskriften op i velkommen. Fordi det brød, jeg skal lave, det hedder et langtidshævet brød. Jeg regner med, at I har god tid. Det der er kernen ved langtidshævet, det er for det første, så smager det rigtig dejligt. For det andet, så kan du for eksempel, hvis du har problemer med, at grovbrød, de bliver for kompakte og tørre og sådan noget. Et langtidshævet brød, det kan faktisk gøre, at du kan lave et rigtig dejligt, lækkert brød, som faktisk får luft i sig meget mere, end hvis du bare har ladet det hæve den der halve time, som der står uden på pakken. Koldhævning kan du bruge. Du kan bruge sådan en justeret for lidt frem og tilbage. Men i hvert fald, sådan en langtidshævet brød, det kan jeg faktisk gøre. Skal der mere eller mindre deri, når det er langtidshævet? Mindre. Der skal mindre. Så det her, det er faktisk alt for meget. Jeg har en her, som jeg har skåret op, og jeg plejer at bruge en fjerdedel pakke, hvor man normalt bruger en hel pakke, så bruger jeg en fjerdedel. 10-15 gram. Så det starter jeg lige med her. Ja, du selv råden, Michael. Det har jeg gjort lige siden jeg var en rigtig god. Det er godt opfanget. Så nu ser jeg det her, jeg sprøjter det her gær hernede i. Og rent faktisk, det der er specielt ved den her opskrift, det er det eneste tidspunkt i processen, hvor jeg har fingrene i berøring med dig. Det er det eneste tidspunkt.
resten af tiden, der er det nogle få redskaber, men ellers så får jeg faktisk ikke gang. Til sidst, når jeg skal have den over i formen, så er det jo sådan set bare, at så det er bare at lade det videre over i formen lige med dejshavn. Men det kommer nu. Vi har gæren her. Nu var det så lige, der er faktisk lige et lille træk her. Hvis det er mærke til det. Jeg tog papiret af. Det er faktisk, jeg kan faktisk sige, det er 99% af trækket. Den sidste del, det er, at du overhovedet bruger gæren. Men de sidste 99% af det her træk med gæren, det er, at du tager papiret af, inden du putter det ned. Og grunden til, at jeg siger det er, fordi der står i Bibelen, Guds rige er ligesom en lille klump surdej, en lille klump gær, som kommer i dejen. Det vil sige, at den kommer i berøring med dejen. Billedet på, hvad surdejen er, men det er jo det, som kommer fra Gud. Det er det, som er fra Gud. Det er den kraft, som kan forvandle. Og når den kommer i berøring med noget af det omkring sig, så bliver det også forvandlet. Det var ikke Edwards siger det var nogen, der skulle bestille brød. Vi leverer gerne. Det må være fint. Men det vigtige er, du skal forestille dig, at når du tror på Jesus, så har du en kraft inde i dig fra Gud. Du bærer Guds rige. Du er en bærer af Guds rige. Der står i Bibelen, at når Helligånden kommer, skal I få kraft, og I skal være mine vidner. Det vil sige, I bærer på noget fra Gud. I bærer på en kraft. Jeg bærer på en kraft. Og den kraft, den er jo sådan set på en eller anden måde, du kan sige, at den så pakket ind, eller er den ikke pakket ind. Altså nu jeg kan jo godt lide, når jeg går ned i forretningen, så kan jeg genkende kærepakkerne, fordi de er pakket ind med de her Malteserkors, og det er nemme at finde på hylden med mælken og smøret og alt det der. Og der var gæren. Men jeg har egentlig tænkt på, hvorfor laver de egentlig forskellige farvede gærepakker? Hvis de bliver forskellige farvede mælk og sådan noget, og fra forskellige firmaer og sådan noget. Det er en farvestråler, det må man kunne da lave dem sådan, du kender ikke sådan, at man kan lave noget 3D-halogram, hvor man så vender og drejer det, så skinner det. Og det tænkte jeg faktisk på, at det kunne egentlig være smart, så kunne det være, der var flere, der købte gæren. Men det er jo ligesom ikke ideen med gær. Gær, det køber vi på grund af kraften, der er inde i det. Det er den eneste grund til, at vi køber det. Og det er samme med den kraft, du har fået. Den eneste, det du har at bruge den kraft til, det er, at du kommer i berøring med andre mennesker omkring dig. Så det er faktisk ret vigtigt, at du pakker gær nu. Det er faktisk vigtigt, at du lader dit liv være et liv, som andre kan komme i kontakt med. Fordi du bærer på noget, som kan gennemsyre andre menneskers liv. Du bærer på den Jesus. Og faktisk, jo mere du prøver at gøre Jesus pænere over for andre mennesker, jo mere du prøver at pakke det ind, så du tror, du måske bedre vil kunne lide det. Det kan faktisk være, at det gør, at det er til noget papir, som forhindrer dem faktisk i at mærke den ægte vare. Forhindrer det faktisk i, at det er ligesom det er. Vi kan bede en bøn, Gud kan gøre et mirakel, og længere er den ikke. Vi kan snakke om Jesus, og ånden kan gøre noget i det andet menneske, så vedkommende bliver interesseret i det med Guds rige. Og så kan der ske noget stærkt i det menneske. Men som sagt, der bliver ikke noget brød ud af en lille klump gær. Vi skal videre. Og jeg har lige taget noget vand med her. Man skal bruge en halv liter til den her portion, jeg laver. Det er gerne være nogen med. Så ja, en halv liter, det passer lige præcis til den her mængde, vi skal lave her. Og sådan. Så hælder vi lige den i. Og et bitte. Og så er det faktisk, det tager ikke ret lang tid. Det tager et halvt minut. Så er gæren opløst i vandet. Og det er jo det første. Det er det første, at det ligesom
blive opløst, så det kan komme længere ud. Og der tænker jeg lidt på, du kan sammenligne den der kraft. Vi synes jo, det er faktisk fedt at være til møde, der jeg mærker, Gud var mere, og vi sammen, og det var dejligt. Men har du tænkt på, at hvis det kun er her i den koncentrerede klumper rundt omkring, kristendommen samles, så er den faktisk en mindre berøring med det, den skulle forvandle. Hvis vi som kristne kun sidder inde i kirken og synes, det er fedt at være til møde, så glemmer vi, at den berøringsflade, vi har, den er lidt for lille. Vi skal have folk skal have berøringsflade med Jesus gennem os, der hvor vi bor, der hvor vi er, på gader og stræder. Ikke nødvendigvis, fordi vi skal pakke det ind i en sjov indpakning, men fordi vi skal formidle kraften lige det, hvor den er, inde i os. Nu er Gert, når jeg er ude her. Og så er det faktisk sådan, at nu er jeg taget, det var forkert. Det var sådan. Fordi der er en lille svigt, og det er, at hvis du gerne vil forstærke Gerens kraft, så kan du putte en lille smule sukker i. Bare en teskefuld. Så en teskefuld sukker. Dernede i. Og vi putter den i sådan her først i processen, fordi så kommer den lige ind og arbejder lidt på Geren. Og det går meget hurtigt med sukker det også. Jeg har ikke noget billede som sådan på sukker, men du kan sige, her du kan fremme virkningen. Og jeg tror faktisk noget, der fremmer virkningen for dig og mig, det er vores relation med Jesus. At vi siger, at vi vil gerne have med Jesus. Jamen Jesus bor der jo allerede. Jeg vil gerne have mere Helligånd. Jamen Helligånd bor der jo allerede. Der må være noget, som forstærker den kraft, som er i os. Og det er vores relation med Jesus. Det er vores relation, det er vores bøn, det er vores bibellæsning. Det er det, vi holder os i kontakt med Gud. Det gør, at kraften er der. Vi bliver forstærket. Der sker et eller andet med os. Og der sker selvfølgelig også noget med dem, vi er sammen med. Så det var det her selv. Nu kommer det så til hovedingrediensen. Det er jo så mega. Ja. Det er bedre at bruge honning. Bruge honning, jamen det igen. Det skal være noget sødende, fordi der er altså den velkendte effekt, at du søder det, og dermed så har Gert noget at arbejde med. Men nu er min opskrift i dag. Nej, fordi salt må ikke komme for tidligt i. Det er jo sådan igen, de her træk. Hvis du putter salt i med det samme, så kan du faktisk gå ind og forstyrre Gerens virkning. Så den ender vi med. Vi tager halvdelen af mel først. Mel, der skal bruges 600 gram i. Men igen, så er det er ikke pandekager, det er ikke usyret brød, vi laver, det er gærbrød. Og det vil sige, at der skal gær til her, men mel, det er langt lige her. Det tager en cirka halvdelen, det vil sige, at det første 300 gram, altså 600 gram af det tager cirka halvdelen, det er cirka. Og så rører jeg med en fiskris. Det kommer til at lægge ud. Og så var det lige før her, lige om lidt, så er jeg jo næsten færdig med fiskris. Nu løber jeg det her mel i her. Skal vi se her. Den der var det. Og igen så lige knap en teskefuld salt ned i. Og saltet her, det er jo primært for at stærke smagen og gøre den lækker at spise. Og så er jeg færdig med det tidsfris, og så var det, jeg skulle til at spørge, om der er nogen, der har lyst til slik. Nå, ikke? Det er godt, jeg har en skål med. Jeg får lidt mere. Der er lidt noget i. Så skifter jeg til skeen, fordi lige om lidt, så bliver det lidt tykkere at røre rundt i her. Men igen, altså, jeg vil kun lige gerne lige højre ved, så vi skal over, og så er det bare hælde andre familie i. Og nu bliver det selvfølgelig lidt tykkere rundt i her, men det bliver inden for skålen, så det er godt. Men den her dej, den bliver ikke sådan meget tyk dej, man skal ned og ælde i med fingrene. Det bliver sådan meget lind dej, som bliver noget klister, som man skal endelig ikke på fingrene. Nej. Det sjove er nemlig. Det sjove er, at nu er det sådan det lige har røget det igennem. Og den skal ikke mere end bare lige røget igennem, så den bliver ensartet. Det er ikke sådan, at vi skal tænke, hvor skal det ældes det her. Igen bare lige nogle få minutter. I dag der har jeg brugt lang tid på at snakke. Det må jeg sige. Fordi at derhjemme, der vil jeg faktisk sige, men altså uden at jeg behøver at snakke med det 5-7 minutter,
så er dejen sådan set lavet. Fordi man skulle lige finde frem, det tager lidt tid til at veje mel faktisk. Fordi det resten, det er jo sådan set bare at plotte tingene i. Men nu har jeg sådan set lavet sådan en dej her. Og ikke fordi I skal smage, men I kan lige sende den der rundt. Og se, hvordan den konsistens er, fordi det er faktisk det vigtigste. Lige man fornemmer, at det er sådan en klædfri konsistens her. Guds rige, det er som en lille klump surdej. Som en kvinde, eller helt nu er jeg desværre ikke en kvinde. Men jeg har lært af mennesker at spage. Og der står, når hun skal bage brød, surdejen gennemsøger efterhånden. Det hele. Nu skriver jeg lige fat i det her efterhånden. Fordi hvis jeg ligesom tog den her dej nu, og så sagde, fint, ind i ovnen med den, så fik vi ikke den effekt, det skulle have. Og jeg oplever bare, at Gud i alle de seneste måneder, de seneste halve år, har talt igen og igen til mig, og I kommer til at, jeg hører der tror jeg, er det, hvis ikke, omkring de her begreb med langsigtet. Gud, han ønsker, at vi skal ture. Det kræver faktisk et mod. Og ture, når vi er i kontakt med andre mennesker. Også omkring det med Jesus. Der skal vi ture og være langsigtet. Vi skal ture og tænke, det her menneske, jeg fortæller om Jesus, går ikke nødvendigvis fortabt, hvis ikke jeg har fortalt hele evangeliet til vedkommende i dag. Hvis ikke jeg har bedt en frelsesbøn med vedkommende, hvis ikke vedkommende, eller vedkommende har rakt en hånd op og sagt, at jeg vil gerne tro på Jesus, i løbet af, at jeg har fortalt det, og vedkommende har reageret i løbet af 5-10 minutter, så skal jeg ikke nødvendigvis tro, at jeg har fejlet, at jeg ikke gjorde det godt nok, fordi jeg ikke førte vedkommende til Jesus sådan. Nej, jeg skal tro på, at jeg er en påvirkningsfaktor. Guds kraft bor i mig. Og det jeg nogle gange med en særlig tilskyndelse, eller andre gange, fordi det bare løber ud af munden på mig, det jeg siger, og det jeg er, det jeg gør i nærheden af det her menneske, det er en påvirkningsfaktor. Der er lavet undersøgelser, som viser, at mennesker, som kommer til tro, de har i gennemsnit 5-7 personer, de har været omkring, inden de træffede den endelige beslutning. Personer, som på den ene eller anden måde har mindet dem om kristendommen. Der er lavet undersøgelser, som viser i dag i Danmark, at hvis et menneske kommer og har med en kirke at gøre, og man så også tænker, om de så har med kirken at gøre et års tid efter, den helt udslagsgivende faktor, det er, om de har opnået mellem 5 og 6 relationer, venskaber. Det er en udslagsgivende faktor, om de bliver en del af en kirke, eller bliver ved med at være en kirke. Så hvis ikke vi tillader os at tro på, at venskaber, at lange relationer, er vejen ind i Guds rige, hvis ikke vi tillader os at tro på, at det er langtidsvirkende middel, så bliver vi sådan nogle forstressede nogen. Så bliver vi sådan nogen, der går ud og indfanger med et net, som er alt for finmasket. Vi slår en masse mennesker ind, og de føler, at de er kommet her med vold og magt. Og bare skal presses ind i Guds rige. Men sådan er Guds rige. Guds rige er et frivilligt sted. Guds rige er et sted, hvor du kan modtage fra Jesus. Og du modtager en kraft fra Jesus, som forvandler dit liv. Glæde, fred, retfærdighed. Tænk dig, hvor jeg gennemsyrer dig. Så du bliver påvirket. Og du bliver en, der bærer påvirkningskraften. Sådan, at når man så ser, når den sådan efterhånden har fået lov til at virke, og jeg vil sige, den her plejer jo så at hæve i sådan, jeg plejer at lade den hæve i 18 år. Du kan lade den kolde hæve i køleskabet. Nogle gange så synes jeg faktisk, det er sjovt at lade den hæve ude. Det giver ikke nogen problemer. Det hele skal være i ovnen på base ved 225 grader. Så giver det jo sådan, nu har jeg lavet den samme portion der, og bare lige for at vise. Jeg har lavet det hjemmefra, jeg synes det. Men bare lige for at vise, det er jo køkken. Bare lige for at vise, at den samme portion der er, i fortsættet rundt, og for at give en fornemmelse af, hvor luftig og let
oplevede den her samme portion, der er. Den har stået en anden år, der ved 7-tiden i aftes. Og den her dej, den er gennemsyret nu. Der er faktisk ikke ret meget mere ekstra kraft i den lille klump dej, eller klump gær, jeg puttede i. Men den har virket. Den har gjort sin virkning. Og det er sådan set det, jeg gerne vil have. Det du har, og det du er, skal gøre sin virkning. Det er det, du er bestemt til. Hvis sådan noget gær her bliver liggende for længe, så ved du, så tør det ind, og så har det den samme virkning. Den er skabt til at virke i dag. Den har sin kraft i dag. Og den kraft, du har fået, den har du i dag. Jamen, hvad kan jeg gøre? Jeg kan ikke bede for den ene og den anden. Og hvad kan jeg gøre? Jamen, hvad er det, nogen har gjort for dig? Jeg vil lige sige den her reklame for Sydbank. Det er hele spørgsmålet om det. Du hører for os et spørgsmål. Hvad kan vi gøre for dig? Nå, hvad er der nogen, der har gjort for dig? Der er nogen, der måske har bedt en bøn for dig. Det kunne være, så ved du bedre en bøn for en anden. Det kunne virke noget på samme måde til glæde og fred og retfærdighed og frihed. Du kan bede for afstand, du kan bede, når du er sammen med nogen. Det kan være, at der er nogen, der på et tidspunkt fortæller dig om Jesus. Jamen, du kan da også fortælle en anden menneske om Jesus. Det er den samme kraft, der virker, som har virket i dig, som har gjort dig interesseret, som har sat dig fri. Det er den samme kraft. Og nu var det jo så, at jeg gerne ville have, vist jer, hvordan brødet så ud. Så jeg har lige et brød. Det er så puttet i form her, og det ser rigtig lært ud, men det sjove er at se, hvordan det ser ud indeni. Så og Hvor mange minutter skal det være? det skal bages. Den der opskrift, den skal bages i, den skal bages i 35 minutter. Og det specielle, det er altså, det er en rigtig lækker morgenbrød. Hvorfor? Der er ikke noget værre om morgenen, der kommer ned, og så skal du putte noget over, det vil sige, så skal du jo normalt vente til, at ovnen er tændt. Nej, det skal være på kold ovn. Du putter det i en kold ovn. Og så får du de her 35 minutter, og det er altså kold ovn, ikke varmluft. Det vil sige, det er kold ovn, men med gammeldags normal varme i top og i bund. Og så 35 minutter. Hvor varmt? Hvad siger du? 225. Vi lige skal have en skive her. Hvis du kan fortsætte på brødskiven, så sender også smage. Og nu sender vi det rundt, så vi ser, at det er nok helt meget rundt. Faktisk for ikke det, fordi det er jo så sjovt at mærke, det er de alle sammen, det er lige der, men jeg synes faktisk, vi skal græmse lidt på det. Mærke, hvor fugtigt og lækkert det faktisk er. Det, der specielt ved det er, at det tørrer faktisk ikke ud. Du kan have det i 2-3 dage, og faktisk det har den samme fugtighed og lækre fornemmelse. Og hvis du så vil arbejde med, der kommer mere ligesom luftbobler ind i, så kan du sådan set putte en lille smule mindre der i. Og så kan det lade det lidt længere. Det var jo sådan set det, jeg faktisk gerne vil sige omkring det her Guds rige. Det er ligesom en lille klump surdej, som en kvinde eller en lille klump tilbagebrød. Surdejen gennemsyrer det er det billede, som Jesus bruger. Og jeg tror på, at det er det samme billede, vi kan bruge i dag. At Jesus han vil bruge dig og mig. Og han har givet dig kraften. Han har givet mig kraften. Han har givet det, der skal til. Han spørger bare om vi vil lade den kraft, han har givet os, komme i nærkontakt med vores omgivelse. Amen.